Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag, eller i morgen skal jeg til stævne. Det her er dagen før, fordi ellers glemmer jeg og det er sådan første lavstævne, så vi skal have udklædningstøj på. Så ja, som man nok kan se, skal jeg være 9. Og det er noget ja. Og nej, den er ikke grøn, den er så lys nu. Det er derfor. Og så er der nogle nye rumstøvler og gode ansigtsmaling og sådan noget, vi skal på i morgen. Så det har jeg tænkt bare at lave en blog om. Så jeg kommer ikke til at finde så meget mere i dag. Jeg vil bare lige lave en intro. Så jeg kan huske at gøre det i morgen. Jeg skal jo klokken 10:30, og jeg bare skal min veninde klokken 10. Så jeg skal stå op 8:30. Så ja, vi ses i morgen. Okay. Status er til næste dag, og jeg er med på tænder. Jeg skal køre klokken 9, og klokken er snart 8. Ja, man går der så Google Night. Det blev rigtig grimme, men det er sgu lige så lige mig. Men jeg skal pakke mine ting, og så gør jeg mig færdig. Og så skal vi mig og Værdig flyver. Så ja. Med mit udklædning her og er meget, meget nervøs, fordi at sidste gang jeg øvede, der lavede windbug spring. Ja, så jeg er sorry for bænken, og det er det bare, det er lidt stort. Ja, det var lige min veninde, der skrev, eller hvad er det, hun kender ikke det. At jeg bare kunne stå udenfor. Ja, så vender jeg tilbage. I don't know. Det er fordi, at Cornelius, han er kommet. Og han glemte det. Det tog blokbenen. Han var perfekt. Og vi fik over 65%. Lad være.
Tak fordi I så med. Jeg ved godt, at jeg ikke kan sige så meget, men det er fordi, der er virkelig mange mennesker derude. Ja, men så er at jeg ikke gul i ansigtet mere. Heldigvis. Og jeg har lige spist, men jeg håber, I har nyttet med. Bye guys.